det må så stå for hr. Morten Messerschmidts egen regning. Jeg må dog sige, at i forhold til hykleri og troværdighed, der må hr. Peter Skaarup være langt, langt foran i forhold til regeringen. Og jeg holder mig normalt ikke tilbage i forhold til at kritisere regeringen. Men det, vi oplever fra hr. Peter Skaarup, det er jo decideret utroværdigt. Og når han så ikke engang vil svare på det, men svarer på spørgsmål, der ikke er blevet stillet, så bliver det jo bare pinagtigt. Altså nogle af de forslag, som hr. Skaarup og hans nye parti stemmer nej til hernede, har hr. Skaarup jo selv været med til at skrive. Altså, han var medlem af Dansk Folkeparti. Så altså, det er jo grænsen til latterligt. Altså, I stemmer nej til et forslag om at forbyde det muslimske tørklæde i skolerne. I stemmer nej til den permanente grænsekontrol. I stemmer nej til det opgør med konventionerne. I stemmer ja til at give tusindvis af muslimer indfødsret, ovenikøbet dem, der ikke lever inden for reglerne osv. Noget, som hr. Skaarup i sin tid i Dansk Folkeparti, der aldrig nogensinde havde gjort. Og så kommer I med en eller anden fuldstændig tandløs tekst her om, at parallelsamfund ikke må vokse. Altså, hallo? Hvad med at sige, at parallelsamfundene skal have rut? Undskyld, formand, de skal ud. Måske endda derhen, hvor hr. Villy Søvndal ville sende dem. Ja, altså vi er jo forskellige partier. Dansk Folkeparti er et parti, Danmarksdemokraterne er et andet parti. Vi har valgt den kurs, at vi gerne vil have en anden regering. For mig, hr. Skaarup, så handler det her faktisk ikke om Dansk Folkeparti eller Danmarksdemokraterne eller regeringen. For mig, der handler det her om Danmark. Det handler om, at der de kommende generationer skal være et fædreland, som man kan se som det land, man fik af sine forældre i fødselsgave. Og der må jeg bare sige, man kan sige meget om den her regering, men den står på mål for sin politik. Så kan vi være uenige i politikens indhold og hvad man vil, men et parti, som er ledet af folk, der så ryggesløst er villige til at ændre standpunkt alene for at blive genvalgt. Et parti, som ikke engang vil svare på de spørgsmål, man så bliver stillet. Et parti, der ikke engang vil forholde sig til, at man stemmer nej til ting, som man udadtil giver indtryk af, at man er for. Det parti kan ingen have tillid til. Ordfører? Ja, det må så stå for hr. Morten Messerschmidts egen regning.